velkommen til DM Skills 2024 her fra Roskilde. Og vi vil lige give jer en lille guided tur af vores stand her på pladsen. Vi starter her ved skranken som en af de mest centrale punkter i vores stand. Her vil du kunne få lidt bolsjer og melde dig til nogle konkurrencer. Og der står vores uddannelsesvejledere og vores jobkonsulenter også, så du kan høre mere i dybden omkring alle de mange uddannelsesmuligheder, vi har inden for transporterhvervets uddannelser. Og herover har vi så også en af vores små konkurrencer, hvor du kan opleve at se en video om lufthavnsoperatører, og så være med i en konkurrence om at vinde til AirPods. Så det er jo altid godt. Og herover har vi så vores kranleg, hvor man kan udfordre sig selv med at styre en kran og komme til at vinde noget chokolade. Næste aktivitet, vi har herover, der har vi en konkurrence om at være den hurtigste på tid i forhold til en lageropgave. Der repræsenterer vi jo mit fag som lageroperatør. Du skal have stakket modulkasserne op i vognen her i 2 lag på den hurtigste tid. Så må vi se, hvem der vinder. Og en af de store hovedattraktioner, vi har haft meget glæde af, det er vores simulator. Her kan du komme op. Nu er der en af vores ambulancebehandlere lige nu, der er i gang med at prøve at køre ambulancer i en virtuel verden. Man kan køre bybus, lastbil, lidt forskelligt, så man kan få en fornemmelse af, hvordan det vil være ude i den virkelige verden at være chauffør. Noget af det fede ved Tenstart Simulator, det er, at alt er som ude på arbejdspladsen. Hvis du kører gaffeltruck, så har du alle håndtagene, du skal bruge. Det er med gearstang, der er kobling, luft i sædet, som om du kører lastbil. Der er muligheder for det hele. Sidste aktivitet. Vi tager lige hele den røde løberudvej. Vi har lykkehjulet. Ganske enkelt, som man kender det fra, fra Tivoli eller alle andre steder i verden. Du får lov at dreje hjulet selv, afhængig af hvilket felt du lander på. Så kan du vinde noget forskellige merch. Det kan være solbriller, en pose chips, det kan være en drikkedunk. Vi har en Marabu-plade som en af hovedpræmierne, og ellers så kan man også vinde og være med i lodtrækningen om et gavekort på 1000 kroner til GoGift Supergavekort. Og en af de sidste uddannelser, der er repræsenteret på standen her, det er vores ambulancebehandlere. Og der har vi Mette, som er underviser på den uddannelse stående her på standen, som kan fortælle meget mere om alle de fede muligheder, de har her. Ja, vi har taget vores maskine med, der kan vise, hvordan vores defibrillator i de forskellige ambulancefirmaer er, så eleverne kan bruge den, og folk kan se den. Herover har vi et ansigt, hvor børn og andre barnlige sjæle kan få lov til at prøve at bruge nogle af vores udstyr og putte ned i den. Ja. De kan prøve at bruge en tourniquet, så man kan stoppe en stor blødning, hvis en arm har fået en stor skade. Yes. Det er sådan meget aktuelt i øjeblikket, jo. Ja da. Og så har vi sådan en fremvisning af en lille dukke af, hvordan de forskellige organer går ud. Og så har jeg set, der foregår en masse. Så har vi har altid hernede i enden af vores ambulance, har vi Vivian med. Vivian er simpelthen Vivian er kommet med ud og køre. Så for søren. Og Vivian ligger her. Og er ligesom et blikfang. Og, det må man sige. Og kan vise, hvordan vi har forskelligt udstyr på personer i vores ambulance. Og du er allerede klar til at køre, Alexander? Ja, det er så fedt. Du tager imod Vivian? Det gør jeg. Det er godt. Så har du Vivian, så lukker jeg døren. Så er du lige assisterende behandler i dag. God tur. Mange tak. Og det var så vores lille guidede tur af vores stand her på DM Skills. Det har været en fornøjelse at opleve en masse flinke mennesker, der er kommet og set vores stand. Ja. Og vi håber selvfølgelig at være med på DM Skills igen i næste år, så vi vil bare sige tak for denne gang og på gensyn. Vi ses.